Jeg hedder Bettina, og jeg er 51 år. Og de udfordringer, jeg har lige pt, det handler om, at jeg ikke rigtig kan finde ud af at finde motivation og begejstring til at komme videre der, hvor jeg er. Nu får jeg så en behandling hos Michael, hævning. Og ja, så må vi se, hvordan det sker. Eller hvad der sker. Hej, det er Bettina igen. Nu er jeg så færdig med den første session hos Michael med hævning. Og det har været noget af en oplevelse. Vi kom igennem forskellige ting, hvor jeg fandt ud af, at jeg faktisk havde lyst til at sidde i følelsen af at have ondt af mig selv og være ked af det. Men Michael forstyrrede mig hele tiden, så det fik jeg ikke lov til. Men jeg kunne så godt se, at det var godt for mig at komme ud af det. Så det var rigtig dejligt, og det er en befrielse bagefter at mærke, at der er sket en forskel ind i mig i hvert fald. Det kan jeg mærke. Jeg føler mig lidt gladere. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg ikke kan tage smilet af. Så, men det var dejligt. God oplevelse. Hej, jeg har været til en session for 14 dage siden, og der havde jeg et issue omkring motivation. Det issue har vi så arbejdet med, og det har medført, eller det vil sige, jeg havde nogle udfordringer, som gjorde, at i hævningen der forsvandt de så, og efterfølgende så blev jeg meget træt. Nu er jeg så her igen. Og der har altså kommet et nyt issue, som fylder rigtig meget omkring noget familie, og det har vi så lavet en ny hæmning på. Og det har været virkelig noget, der har rykket i forhold til jeg kan mærke, at jeg føler mig lettet nu, så det virker simpelthen det, som der er sket nu her. Så tak for det.